Anne, kan du forklare mig, hvad en masterskole er? Jo, en masterskole, det er et eftermiddagstilbud for unge, hvor de kommer en eftermiddag eller en aften, hvor de så lærer at lave mad, og de lærer at sy, og så er de sundhedslærer og førstehjælp. Okay. Hvem er det, der kommer til det her? Jamen, det er jo alle. Det er både piger og drenge. Vi har ikke så mange drenge. Vi har 6 drenge, tror jeg. Men ellers er det forholdsvis piger, og dem har vi så 120 af. Hvad er det, du står og laver her? Det er gulerodsboller. Gulerodsboller? Ja. Hvordan tror du, de bliver? Gode. Bliver gode? Ja. Hvor længe har du gået her på markedsskolen? Et år. Et år? Ja. Hvordan er det? Det er sjovt. Hvorfor er det sjovt at gå på markedsskolen? Fordi man får en masse gode venner, og det er hyggeligt. Jeg er glad. Okay, så du er her for det sociale? Ja. Får I ikke også noget godt at spise en gang imellem, hva'? Jo. Er der noget, I sådan plejer at lave, eller? Nej, det er forskelligt. Hvad er det, du er i gang med at lave her? Jeg er ved at lave focaccia. Focaccia, hvad er det? Boller. Pizzaboller. Pizzaboller. Ja. Pizzaboller. Det er pizzasnegle. Det er kokosmælk. Er det noget, I har lavet før? Nej, så det er bare. Nej. Laver I aldrig noget, I har lavet før? Nej, ikke så tit. Ikke så tit? Nej. Det er altid noget nyt. Ja. Hvad er det, I står og laver her? Det er gulerodsboller. Og hvordan laver man det? Det er faktisk bare almindelige boller med gulerod i. Okay. Er det bedre end normalt? Ja, det synes jeg. Det er sundere. Det er sundere? Ja. Laver I sund mad herude? Ja, det synes jeg. Okay. Vi bruger ikke alt det. Nej. Se, I vasker meget hænder. Hvorfor gør I det? Fordi der er for grej på. Kom grej på? Ja, og fordi det skal være rent. Ellers så kommer der bakterier godt. Okay. Det er meget vand til det. Det er meget vand til det.
Jeg kan se, du har vundet en god opgave. Men det hører også til, eller hvad? Hvad er det? Det er kød. Det er kød. Hvad for noget kød er det? Skinke. Skinke. Hvad er det, I er ved at lave? Sådan noget thailandsk. Det ser lækkert ud. Ja. Hvad er det, I er gang i nu, piger? Prøv at lave kød. Bare kød? Vi prøver at stege noget skænke mignon. Det var ikke det der. Kom nu. Det her, det er det der lime, heller ikke også? Nej, det er olie. Nå, okay. Nå, men jeg finder det. Hvad har I det under? Hvorfor lægger de under et viskerbæk? Skal hæve? Hvad får man ud af det? Det er større. Det er større? Ja, det er derfor, man kommer gæring.